kører bare nu. Kører fandme godt. Der er fandme også lys på. Du må tjekke den her, så den kan dreje rundt. Og så den ramte igen, så kører den frem igen. Det kan være mega nok. Det kan være mega nok. Hvad kæft? Vi ser disse bygger her. Det gør de sgu da også. Vi er lige ved at lave en spasser. På landet, du skulle da være. Nej, spasser, har I smadret det? Vi er færdige. Vi har lavet en lille tank med lys på. Så er det fandme fint nu der. Den er fandme fin. En lækker jeep. Men hvorfor? Det er sjovt, at den ikke bliver så løs som her. Den er bare ikke så langt. Der er lige så mange på, i hvert fald. Prøv lige at køre den her imod. Hvad skal vi så? Prøv at lave et eller andet, så den kan dreje rundt, eller? Det går mega sygt. Dreje rundt? Hvis man får lige spirladet, med den dreje rundt her. Så skal jeg sådan en motorspiltryk, der er flere af dem. Og der er masser af motor, der er for mange. Er du sikker? Men det var, jeg tror det svært, når rammer der, så skal den dreje rundt, og så lige når rammer der. Det ved jeg ikke, Så er lige programmet her til at programmere lortet med. Og det så var i det sekund. Du er endelig langt. Fælde med han noget Lego, hva'? Hvad kører du på den der? Ja, det er sådan en motor. Jamen, der er ikke sådan en motor til at styre den. Jo, det er noget. Vi skal godt have det. Det var masser af motor. Skal jeg have sådan en... Er det noget? Sådan en der? Ja, det kan du selvfølgelig godt lave med den. Jeg tror ikke, bliver tung. Det ved jeg sgu. Jeg prøver lidt den. Jeg vil bare sige, hvordan vi skal... Jeg tror sgu næsten, det er for tung. Du er ved med at stige lidt. Mm. Ej, så ryger det fandme af det.
Det er fandme noget sygt Lego det her, mand. Så vil du have sådan nogle rammer, den der, så man kan også kun have 2 steps, jo. Jamen, så kan man få. Så lige når den rammer duk, så får den en helt step til at dreje den her. Og så kører den bagud, og så rammer igen. En helt step til dreje. Kan du se det? Jo. Du burde godt kunne lade det. Jeg livestreamer det fandme lige. Fandme en lækker robot.